Hej. Tænk, at du er tilbage i Aarhus. Jeg troede, der var for mange spøgelser. Mor! Og du har ikke opsøgt dine forældre. Digte, du er kommet videre, ikke? Der er ingen grund til at gå tilbage og prøve at finde ud af, hvor din søn er der. Er det psykologens bedste råd? Nej, det er eksmandens bedste råd. Men det føles som om, jeg har et kæmpe stort hul inde i maven. Hvordan er redaktionen? Nogle søde mænd. Jeg blev skilt for 10 minutter siden. Kaiser? Digte Svendsen er kriminalreporter for Dagbladet. Hvordan døde hun? Det var et kejsersnit, og hun er formodentlig død af blødningerne. For helvede, altså. Hun sagde ikke, hun var journalist. Jeg tror, der er nogen efter de her piger. Jamen, det kan vi jo ikke gøre noget ved. Jeg tror, de er efter deres børn. Hey, det er min datter. Hvem er ham der? Er det hendes kæreste? Det var vist noget med en voldtægt. Jeg vil gerne have, at du ikke ser min datter mere. Nu fortæller du mig, hvad du ved. Ja, hvis du også fortæller mig noget. Glem det. Og hvis du får fotofilmen. Mor og barn passer ikke sammen. Hun har bare været rugemor. Rimsa? But I'm afraid. Yes, please come with me. Come. Digte? Kommer de tegn? Kommer de tegn? Hvem er hun? Det var hende, der fortalte mig om Daniela. Hun hedder Remse. Det er Wagner. Jeg skal eftersætte en sort Fiat Ducato kassevogn i Marselisborg skov. Den kører i sydvestlig retning. Og jeg skal have en hundepatrulje herud nu. Ja. Hvorfor har du ikke sagt noget, hva'? Det var hende, der ringede. Men hun var bange for politiet. Så hvad har du tænkt dig? Hva? At I skulle sidde og drikke kaffe sammen, mens du interviewede hende? Kvinden er i livsfare. Hun er lige blevet kidnappet. Hun kunne være døde begge to. Ja, undskyld, jeg vil bare gerne hjælpe hende. Ja, fint. Jeg ser, hvordan det gik. Hun må være der. Hun er der ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg ellers skal lede hende. Pis. Hey, Digte, hvad har vi? Jeg har 2 gravide kvinder. Den ene er blevet slået ihjel, og den anden er blevet bortført. Og jeg tror, de begge 2 er rugemødre. Og jeg ved ikke, men jeg tror, der sidder flere gravide kvinder derude et eller andet sted. Det er med en ulækker form for kvinde. Rugemødre er forbudt i Danmark, men det tillader de andre lande. Ja, i USA og Indien, der er børn regulær handelsvar. Ja? Kurt, kan du ikke lade noget på det? Wagner har lagt en besked på min telefonsvar omkring et billede. Har du givet ham min fotofil? Prøv at høre, Fordi hvis du har det, så skal du ikke kalde dig for journalist. Så skal du pakke dine ting, og så skal du skrive. du skal ikke tale til mig sådan der. Hey. Lige nu taler jeg til dig præcis, som det passer. Wagner får jo en dommerkendelse, så skal du alligevel af med de billeder. Digte, er det rigtigt? Har du givet de billeder til Wagner? Ja, det har jeg. Prøv at, jeg mener ikke for alvor, at vi skal stå og tage en diskussion om presseetik og kildebeskyttelse, når der er gravide kvinder, der bliver sprættet op, og babyer, der bliver smidt i dybfryser.
Bremse har ringet til mig for at få hjælp, så nu gør jeg, hvad jeg kan. Fandme meget undskyld, hvis det går ud over jeres højrøde principper. Hvordan laver man et... Au, sidder stille. Hvordan laver man et rugbarn? Er det svært? Nej, det er egentlig bare et æg fra moren, der bliver befrugtet med sæd fra faren i et reagensglas, og så bliver det sat op i en anden kvindes livmoder. Men det er ikke noget, man lige laver på køkkenbordet sådan? Nej. Det kræver særligt udstyr, en klinik og en fertilitetslæge. Anne, vi er klar til at føde på stue 3. Ja, jeg kommer. Men hvordan får man sådan et hemmeligt barn ind i systemet? Man kan jo ikke bare møde op foran vuggestuen, når ungen ikke er registreret nogen steder. Sæt dig ned. Nej, alle børn skal have et personnummer. Men hvordan får de det? Gennem en jordmor. Hver gang et barn er født, så logger vi os ind i registret, så får vi udleveret et CPR-nummer. Men det kan I kun gøre fra et hospital. Men det kan vi gøre alle vejen fra. Hvis vi for eksempel er ude til en hjemmefødsel, så gør vi det bare over telefonen. Så må der altså være en jordmor involveret. Jeg har så aldrig hørt om en jordmor, der holder rugemøder fanget i Aarhus. Nej, men så er der en derude, du ikke kender. Anne, kommer du? Ja, jeg kommer. Kan du ikke bare sige undskyld til ham, Bo? Nej, han hader mig. Han bliver sikkert også fyret, men det er der ikke noget at gøre ved. Det er dem, der er nogle kæmpe idioter. Ja, okay, Batman. Men går du ikke lige forbi skadestuen og får nogen til at kigge på dig? Du skal søges. Ja. Hej, Annes veninde. Hej. Hvad er der sket med dig? Jeg skal ned på skadestuen. En lørdag aften, der er mindst 5 timers ventetid. Hvad? Skal jeg se på det? Jo, tak. Hej. Hej, skat. Skal du ikke med hernede i badet? Og sidste gang jeg gjorde det, var jeg 4. Hvad har du lavet? Jeg gik ind i en creme. Har du inviteret Darko til middag? Jeg har ikke fået spurgt ham endnu. Du, Rosa, der er noget, jeg tænkte på, jeg gerne vil snakke med dig om. Altså, du ved godt, at første gang, man går i seng med en fyr, så er det ikke altid, det bliver en god oplevelse, ikke? Det kan ikke sidde og tale med sin mor om. Det er jo ikke fordi, at jeg har tænkt mig, at min første gang skulle være en eller anden busk. Døddrukken af hvidvin, vel? Nå, nej, men det kan jo godt være svært at styre sådan noget. Hvorfor det? Fordi det kan godt være svært at planlægge, og... Altså, det kan også godt være, at han har nogle lidt andre behov end dig, ham Darko. Han er altså en lidt smule ældre, end du er. Præcis. Han er voksen. Han hader at drikke sig fuld, og han ved alt om den kvindelige anatomi. Det er da ikke perfekt, ikke? Godnat, mor. Godnat, skat. Hej, Per. Hvad så, vand, GF? Det ved jeg sgu ikke, Digte. Kajsa vil tale med dig. Hej, Kajsa.
Jeg tror sgu, jeg har fundet hende i nat på Facebook. Ramsa Bulkowski, hun er 21 år, og det bosniske politi, de har bekræftet, at de kender hende fra tidligere som prostitueret. Eller hendes billede ud på internettet. Ida, hold lige kæft. Jo, men Kajsa... Sæt dig. Jeg kan jo ikke forhindre dig i at udlevere dine kilder. Men hvis du så meget som en gang mere udleverer en kollegas materiale, uden at have fået lov, så sparker jeg dig ud herfra. Er du med? Ja. Hvad skal jeg så gøre nu? Skal jeg give en omgang? Ja. Ude og striptease, det er jo altid lort. Ja, du har en gæst. Det undrer mig bare ikke over det. Altså, er her virkelig under 40 kvadratmeter? Hvad skal du vente min personlige frihed? Nej, jeg er ligeglad. Jeg sagde bare, at lugter af røg. Ja, og så er det, jeg spørger, hvad rager det staten ved at påføre en Kan du krop? ikke komme med? Fader bevares, altså. Altså, hvad lever du her? Hvorfor svarer du ikke, når man ringer til dig? Det er dig, der har taget det her billede, ikke? Kan du huske den her bil? Nej, kan jeg ikke. Du så ikke, hvem der sad i den? Eller hvem der kørte den? Gik det, hvad med dig? Nej. Er det den bil, der kørte Daniela i havnen? Ja, flot. Han hader mig så. Ved du hvad, det hjælper heller ikke, du tropper op på den her måde. De tror alle sammen, jeg er på dit hold nu. Ja, bare rolig. Det kommer du aldrig. Wagner? Jeg tror, jeg ved, hvorfor de frøs barnet ned. Forældrene til de her rugebørn. Altså, det er jo deres kød og blod, og de må også have betalt helt vildt mange penge. Tror du ikke, de har ønsket at se deres barn? Hvad mener du? Der må jo sidde nogle flere derude, der venter på deres børn. Måske er der allerede nogen, der har fået deres unger. Jamen, dem finder vi da aldrig. Hvorfor ikke? Fordi en DNA-test vil jo kun vise, at det er deres eget barn. Du vil aldrig kunne bevise, at de har benyttet en rugemor. But I need a 20% discount or there's no deal. Fine. Call me back. Du er Theis. Er I nogensinde blevet tilbudt et rugebarn? Nej. Men du har overvejet det? Ja da, vi har overvejet alle muligheder. Vil du have betalt for det? Ja, selvfølgelig. Men hvad så, hvis kvinden fortryder? Og vil beholde barnet? Ja. Men det kan hun jo ikke, det er jo mit barn. Jo, men man knytter sig jo altså til sådan et barn, man har båret i 9 måneder. Ja, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Så må hun jo få sin egen børn bagefter. Hold kæft, hvor er du hård. Man tager da ikke bare andre menneskers børn. Ja, det er da pisse nemt for dig at sige. Du har jo et barn. Du har da Rose. Nu er jeg gravid, men jeg har jo ikke tænkt på andet i 3 år. Jeg er ved at blive sindssyg af det. Jeg siger alle sammen det samme, ikke? At børn er meningen med livet. Jo, men altså, det er sådan, det føles. Ja, men jeg kunne jo ikke få nogen. Yes. Well, then you just have to send them again. Undskyld, Ida Marie, jeg mente det ikke på den måde. Nej, det ved jeg også godt. Du aner bare ikke, hvad det vil sige ikke at kunne få børn, Digte. Kom. Den eneste jordmor, der er anmeldt for noget kriminelt de sidste 3 år, hedder Mette S. Wilhelmsen. Hun er anmeldt for hormonbehandle kvinder, der skal insemineres. Og det må en jordmor ikke. Nej, kun læger. Det lyder da ikke særlig kriminelt. Nej. Er hun stadig aktiv som jordmor? Ikke så vidt jeg kan se. Hun fraflyttede sin adresse for 3 år siden. I folkeregisteret står hun opført uden fast bopæl. Og det kan være, at hendes post ligger på kommunekontoret. Kan du ikke tjekke det? Jo. Skal du holde fest? Hvad mener du? Ja, det er en familiepakke. Ja, hvis nu der kommer nogen forbi. Nå, der kommer vel ikke bare nogen forbi, hva'? Ja, det kommer lidt an på, hvor åben man er overfor det, ikke? Var det en hensynning til mig? Det er 3 år siden, du blev skilt. Måske skulle du tage og rulle patienten lidt op. Hvad med fertilitetsudstyr? Ja, der er der faktisk noget. En nedfrysningsmaskine til menneskeæg er blevet leveret i Mejlgade for 2 år siden. Hvad er der mærkeligt ved det? At der ikke ligger en fertilitetsklinik på den adresse. Hvem havde lejemålet dengang? En, der hed Søndergaard. Vi er ved at finde ud af, hvem det er. Hvad med fotofilen? Var der noget, vi kunne bruge?
Der er et par stykker, vi kan hæve ind til afhør. Jeg har holdt her 10 minutter. Jeg har bare været ned efter 2 flasker vin. Og så er efterlyst en Honda, som var på et af billederne. Hvorfor tager du ikke bare din hånd og stikker ned i min lomme og tager til en uddannelse, hva'? Kom så. Undskyld, hvad med at skrue lidt ned for charmen? Gider du blande dig udenom? Hvorfor tager du ikke bare og kører tilbage til dit arbejde og råber dine medarbejdere? De får trods alt penge for at omgå sådan en arrogant stodder som dig. Hende der kunne du godt invitere. Det er ikke lige min type. Nå, nu håber jeg altså, det smager godt, det her. Hey. Hej. Skal I ikke spise med? Nej, jeg tror bare, vi går med det samme. Nå, okay. Vi ses med. Ja, hej. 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 Nå, ja. Hun har så fundet den fyr, hun gerne vil have sex med. Det har hun da lige planlagt. Hun har fuldstændig styr på sit liv. Hvad havde du regnet med, at du ville få en tro kopi af dig selv? Ja, ved du hvad, det tror man faktisk. Nå. Bare vent, til du får en selv. Sådan noget med sex, det kan man jo heller ikke planlægge. Er det ikke mere bare sådan, vup til, og så ligger man og roder rundt i en sofa? Hvem har du lige været i sofa med? Det var også lidt en fejl. Hvem? Det var, fordi jeg blev ked af det. Hvem? Jeppe Vrå. What? Fantastisk. Hvem er han? Verdens lækreste børnelæge. Ja, det er han godt nok. Han er utrolig lækker, men det er slet ikke noget for mig. Han er alt for selvfed. Der er meget blod. Ja, og så fandt vi også en del tekstilfiber, der sidder fast i blodet. Det tilhører alle sammen Daniela Krosonava. Hun har siddet i den her bil. Ja. Hvor fandt I den? Grusgraven nede i Lisbjerg. De har forsøgt at brænde den af, men jeg tror sgu døren den må være gået i. Og så er ilden gået ud? Ja. Skide amatør. Hvem ejer den? Det har de så været lidt bedre til at skjule. Stelnummeret det er slippet helt ned. Mhm. Okay. Og så nogle Honda'er som den her findes der jo sikkert uendelig mange af. Det er jeg sgu ikke så sikker på. Er det ikke en Civic LSI, det der? Det er rigtig pornobil. Er du solgt omkring 500 i 93, der er max 150 tilbage på gaden, og sedanen, den ser helt anderledes ud. Sig mig, har du drukket? Ja, har du lige hævet noget en middag? Har du kørt herhen? Nej, tog en taxa. Benson, vi står lige midt i en efterforskning, og du kan ikke tale rent. Du må drikke, når du er fri. Ja? Jamen, jeg troede, jeg havde fri. Hvor er den tekniske rapport? Den har jeg ikke. Nå, altså jeg har lagt 2 beskeder på din telefonsvarer. Men der har du så åbenbart været lidt for optaget. Slap mig af, jeg går op og henter den. Nej, det skal jeg sgu nok gøre. Tak for i aften, skær. Hvis du bliver ensom, så må du ringe efter ham, din børnelæge. Ja, det tror jeg så ikke kommer til at ske. Det er da ham, du skal spørge om det med de gode børn. Hvorfor? Fordi han har lige haft en sag på børneafdelingen. Karl, en lille dreng, blev født med syfilis, men ingen af forældrene havde det. Og så mener man, der er en rugemor involveret? Ja, der kan ikke være andre muligheder. Hvad gjorde I så? Ikke noget. Når først drengen er behandlet, så kommer det faktisk ikke også vel længere. Kan du skaffe mig navnet på den familie? Nej, sgu da. Kom nu, Anne. De ikke glemt det. Jeg har tavshedspligt. Tror du, Jeppe Vrå vil hjælpe mig? Og miste sit job og sin autorisation? Ej, nok ikke. Har du ikke også rigeligt på din tallerken i øjeblikket? Skulle du ikke prøve at blive venner med din kollega? Kajsa siger, at jeg skal give øl og stribe. Men det er da en god idé. Nej, det er det da ikke. Godnat. Godnat. Og tak for blomster. Hej. Er det her børneafdeling? Ja, men besøgelsen er sluttet for en time siden. Ej, kan jeg ikke bare få 5 minutter? Bare 5 minutter. Okay, 5 minutter. Okay, ja. Tak skal du have. Tak. Hej, det er Amalie Jessen. Jeg har glemt min interne telefon. Kunne du ikke få Jeppe Vrå hernede på børneafdelingen og se til
Jonas? Ja, han virker lidt mat. Tak skal du have. Det er helt klassisk. Det er kvalme og smerter i. Blindtarmsbetændelse. Annette, hør nu her. Hvad er det, jeg siger til dig? De symptomer har beskrevet noget mere som Hey. Det var nu undskyld. Jeg troede, du var alene. Jeg smutter bare igen. Katrine Møllevej. Ja? Jeg hedder Dicte Svendsen, og jeg skriver for Dagbladet. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med dig om rugemødre. Du må have gået forkert. Prøv at Katrine, du har købt dit barn af en rugemor, og enten så kan du læse om dig selv på forsiden af morgendagens avis, eller så lukker du mig ind nu. Hvis du lukker mig ind nu og snakker med mig, så skal jeg nok holde dig anonym. Hvordan blev du kontaktet? På mail? Af hvem? Det ved jeg ikke. Hvad stod der? Det kan jeg ikke huske. Hvorfor tror du, de kontaktede dig? De vidste åbenbart, at vi havde prøvet på at få børn i mange år. Det virkede meget omsorgsfuldt, ordentligt og professionelt. Men du vidste godt, at rugebørn er ulovlige i Danmark? Jeg har haft kræft 2 gange. Jeg har aborteret 6 gange og været gravid uden for livmoderen. Så det var din eneste mulighed? De skrev, at det byggede på idealisme, at det var en slags protest imod den danske lovgivning. Vi fik at vide, at rugemødrene gjorde det frivilligt, og at de fik rigtig gode penge for det, så vi kunne ikke se, at der var noget forkert i det. Hvorfor gik det? De havde en klinik i Mejlgade. Hvem tog æggene ud? En læge. Hvem var det? Det ved jeg ikke. Han talte ikke dansk. Men ham, der kontaktede jer, hvad hedder han? Katrine, kom nu, for fanden. Der sidder en højgravid kvinde, der er taget til fange derude et eller andet sted, og politiet kan ikke finde hende. Jeg ved ikke, om du har læst om det i avisen, men det ville være en kæmpe hjælp, hvis du kunne komme i tanke om, hvem det var, der skrev den mail. En, der hedder Søndergaard. Hvad ved du om ham? Ikke andet end, at han har været i Bosnien. Han var udsendt i forbindelse med noget humanitært arbejde. Det kan godt være, at vi har gjort noget forkert. Men der er ingen, der skal tage min søn fra mig. Nej, selvfølgelig er der ikke nogen, der skal tage din søn. Det er Dicte. Jeg kommer med det samme. Du siger, du mødte din kæreste tilfældigt på havnen. Ja. Du har ingen idé om, hvad han foretog sig tidligere den aften. Han har vist bare været hjemme. Men det er ikke noget, du kan bekræfte. Nej. Sælger han stadig hash? Nej.
handle sig til læge. Hvorfor afhører du min datter? Hun er under 18 og må ikke afhøres uden ledsager. Vi afhører alle, der var nede på havnen den aften. Og vi kan ikke få fat i Darko. Mistænker du ham for noget? Han har en kriminel baggrund. Ja, og? Ved du, hvad han lavede den aften, før han mødte Rose? Ved du hvad, jeg skulle fandme aldrig have givet dig den fotofil. Bo har fuldstændig ret. I misbruger de billeder og mistænkeliggør alle. Kom, Rose, vi går nu. Digte? Digte? Har du tænkt over, hvor han er fra? Darko er fra Bosnien, ligesom Daniela og Remsa. Ja, og med 4 millioner andre mennesker. Ja, men jeg har fundet hans fingeraftryk i pizzeriet. På fryseren. Du har slet ikke nogen anelse om, hvor han er? Nej. Han tager ikke telefonen. Kør for helvede. Slag. Så ikke nogen hjernerystelse, ikke noget piskesmæld. Jeg skal bare tage et Panodil. Okay. Nu skal vi to bare hjem og putte, ikke? Anne kører os hjem. Ja, hvis vi får lov af politiet. Er der sket noget med? Nej, heldigvis. Kom. Kan vi lige tale sammen, Darko? Gider I vente 2 sekunder? Jeg tror, at dem, der kørte jer i grøften, er de samme som dem, der jagtede Remsa. Hvorfor? De aner jo ikke, hvem jeg er. Du gav hende dit kort, og du skriver om sagen. Jeg tror, de prøver at skræmme dig. Og jeg synes, du skal overlade historien til en anden. Gud ved ej. Har du hørt om en, der hedder Søndergaard? Måske. Hvorfor? Det er ham, der kontakter de brandløse par. Hvor ved du det fra? Jeg tror, han hacker sig ind på fertilitetsklinikernes liste over dem, der er i behandling for brandløshed. Det lyder, som om du har talt med nogen, der har modtaget et rugebarn. Har du det? Ja. Og der findes faktisk folk, der hellere vil tale med mig end med dig. Fortæl mig om det. Men du vil gerne vide mere? Så synes jeg, du skal læse avisen i morgen. Kan du stadigvæk ikke få fat på ham? Jeg forstår det ikke. Hvad hvis jeg har taget helt fejl af ham? Men ved du hvad, du har kun kendt ham i nogle ganske få uger. Det tager altså lidt længere tid at lære folk bedre at kende. Ikke? Sikker på, at jeg ikke skal blive herinde og sove? Ja, det er fint. Jeg kan også sove. Ja, vi kan begge to sove her. Ja, sammen med dig, oven i dig. Ja. Ud. Kom. Tror du, hun er okay? Jeg
Hvis det er hovedpinen, du taler om, så er den over i morgen. Hvad med alt det andet? Alt det, der går ondt indeni? Ja. Nu skal hun vente sig til, nu begynder det. Er det fødselsanmeldelsen? Ja. Du fik den? Ja. Jeg tog derud, og jeg fik den af min far, men jeg kan ikke bruge den til noget. Personnummeret findes ikke længere. Nej, det er jo klart. Når man ved, at et barn skal bortadopteres, så giver man det først et erstatningspersonnummer. Skal jeg ikke prøve at se, om jeg kan finde hans nye personnummer i vores system? Det er jo bare et nummer. Ja, så har vi officielt udleveret Bo's billeder til politiet. Vi fik en stævning fra Wagner her til morgen. Så skal vi ikke sige, at du har været lige lovlig vaks ved havelågen. Politiet vidnede i dag i retssagen mod butleren. Politiet sagde i dag i retten, at Tone døde. Christian? Ja? Vil du ikke hjælpe mig med at finde ud af, hvem der er bag den her mailadresse? Jeg tror, det er nogen, der hedder Søndergaard. Okay, men jeg kigger lige ud. Hey, Bo. Hey. Jeg vil gerne sige undskyld for det, jeg gjorde. Det var ikke i orden. Men jeg er altså normalt ikke en, der bare tager folks ting. Okay. Tænk på, om du vil med og drikke en øl senere. Sidst jeg hentede et par glas, stjal du min fotofil. Gik det? Ja. Den her mailadresse, den er fuldstændig død. Jeg kan simpelthen ikke finde noget navn på den. Sorry. Det er ikke dig, han er sur på. Det tror jeg nu nok. Ellers så ved du noget, jeg ikke ved. Jeg tror bare, han er super ked af det. Hvorfor? Det er noget med konen. Han er ved at blive skældt. Godmorgen. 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 Ham der Søndergaard, jeg kan sgu ikke finde ham. Altså, jeg kigger på militærlister og udstationeringslisterne. Han er i hvert fald hverken soldat eller læge. Nå, er det cola til morgenmad? Ja, jeg har været op hele natten. Ja, det kan da godt se. Benson, hvis du skal møde hver anden dag med tømmermænd, det kan jeg ikke, vel? Hold nu bare, men jeg har ikke været i byen. Nå, hvad er det så? Var det juristen eller biologen? Jeg har siddet her hele natten og let efter vores Honda. Kører 125 i Aarhus og omegn. Jeg tjekker hver eneste, er du klar, hvor lang tid det tager? Men har du fundet noget? Ja. En af dem har 23 ubetalte parkeringsbøder. Ved du, hvor den har holdt? Pizzeriet. Nu kommer det bedste. Prøv at gætte, hvem der ejer den. Mor? Ved du godt, politiet leder efter dig? De har fundet dine fingeraftryk nede i pizzeriet. Ved du hvad, jeg synes ærligt talt, du skylder os en forklaring. Jeg kender en, der arbejder nede i pizzeriet. Jeg var bare dernede for at tale med ham. Er Rose hjemme? Nej. Er hun sammen med Darko? Det ved jeg ikke, hvorfor. Det er ham, der ejer Hondaen. Den bil, der kører Daniela ned i havnen. Hvis du ser ham, så sig, at vi meget gerne vil tale med ham. Ja, det skal jeg nok. Godt. Nu fortæller du mig, om du har noget som helst med den sag at gøre. Er du med? Ja eller nej? Det har jeg ikke. Hvad lavede Daniela så i din bil? Det er ikke min bil. Jo. Det var en, der hed Mirta, der kørte i den aften. Nå, hvad laver han med et lig i bilen så? Det ved jeg ikke. Han plejer bare at køre med hash ned for pizzeriet af. Det har han gjort i mange år. Hvorfor fortæller du ikke bare politiet, det var ham, der dumpede liget i havnen? Fordi Mirta er min bror. Det var også ham, der satte mig op på den der voldtægt. Var det ham, der kørte mig og Rosa af vejen?
Du var med i bilen. Det var dig, der sad ved siden af. Jeg sad bare i bilen for at tale med ham. Pludselig begyndte han at køre. Jeg anede ikke, at han ville køre ind i nogen. Rose. Sig mig engang, hvad fanden er det for noget lort, din bror er rodet ud i? Det ved jeg ikke. Han vil jo ikke tale med mig. Han dealer hash, det er det eneste, jeg ved. Jeg tror ikke bare, han sælger hash. Jeg tror, han er med til at sælge rugebørn, og du skal fortælle mig, hvor han er lige nu. Darko, det er nu, du skal vælge side. Der. Karoline. Det er der, han får sin hash. Og det er her, pigerne sidder fanget. Jeg har hele tiden troet, at de kørte herned, men de er selvfølgelig kørt herfra med Daniela i bilen, og så har de ikke tog at køre forbi politiet, og så har de dumpet hende bag en container. Jeg ringer til Wagner. Nej, vent. Jeg tror godt, jeg kan overtale ham til at melde sig selv. Han er min bror, han er ikke en morder. Giv mig 5 minutter. Det er Digte. Ved du hvad, jeg tror, jeg har fundet Ramsa. Jeg er nede på havnen, og der er lige gået ombord på et skib, som hedder Karoline. Tag nu for helvede din telefon. Jeg tror, de sejler nu. Hello? I'm here to help you. Are the police here? No, it's just me. Okay, come inside, hurry. Fuck det her. Hvad gør vi? Vi holder os til planen. Vi sejler Ramsa til Amsterdam og afleverer babyen. Og de to? Skal jeg tænke lidt over? Jeg så hold nu op. Sagde du noget? Stani, brate. Daj ima šansu. Det er dig, der er Søndergaard. Jeg har hele tiden troet, du var en mand, men du er jordmor, ikke? Lavede du ikke engang noget humanitært arbejde? Hvorfor har du holdt op med det? Ja, jeg mener sådan set ikke, at jeg har holdt op. Okay. Du synes, det her falder ind under kategorien humanitært arbejde? Ja. Pigerne er her frivilligt. De får penge for det, de laver. Og afleverer et barn er en måde for dem at få en ny start i livet. Så du kan tjene kassen? Vi får alle sammen noget ud af det, og pigerne er her som sagt frivilligt. Der findes jo ikke nogen, der afleverer deres børn frivilligt, vel? Det ved du også godt selv. Du vil heller ikke selv gøre det. Nej, men jeg er heller ikke blevet voldtaget og spyttet på og brændt med cigaretter og alfonser. Synes du så, det er bedre at blive sprættet op, blive efterladt bag en container, blødende og døende,
Vi gjorde alt, hvad vi kunne for at redde Daniela. Mirta ville have kørt hende til sygehuset. Klar nu. Mirta ville ikke have kørt hende på sygehuset. Han efterlod hende bag en container med et hul i maven, så hun forblødte. Det er ikke rigtigt. Hun døde i bilen. Det er ikke det, retsmedicineren siger. Hun er fuld af løgn. Hvad tror du, han har tænkt sig at gøre med Remse? Vi sejler hende tilbage. Okay, så hun kan vidne imod jer senere. Han har skulle have tænkt sig at slå hende ihjel. Nu lukker du, bitch. Det gør du ikke. Hold din kæft. Mirta, lod du Daniela dø på havnen? Hvad fanden gjorde dig? Kælling døde, fordi du fuckede op. Hold nu op, Mirta. Han slog hende ihjel. Lod du hende dø på havnen? Jeg kraftedeme køber de fucking bil. Vi er nødt til at finde Remse. Remse, please, come on, quickly. Hvad så nu? Nu skal vi ned på stationen. Vi skal have en lang snak. Det var ikke dig, jeg talte til. Du er stadig inviteret til middag, men jeg synes lige, du skal tage en snak med Rose først. Jeg håber, det er det rigtige, vi har gjort. Selvfølgelig er det det. Pigerne gjorde det jo faktisk frivilligt. Men man kan godt være så presset, at man gør noget frivilligt, selvom det dybest set er mod ens vilje. Remse får i hvert fald lov til at beholde sit barn. Vi ses, Wagner. Det håber jeg ikke. Skide godt initiativ. Der vil lige få ind de der. Ja, det kan du tro. Yes, giv mig liv. Værsgo, kun. Skål. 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 Ikke de der gode. Hej. Hej. Skal jeg lamme til dig, Maja? Ja, det kan vi da godt se. Par 6. Mix. Er det dig eller din kone? Hvad? Er det dig eller din kone, der vil skilles? Det er mig. Maja. Hold kæft, du er dårlig til at lyve.